I de tidligere film i serien Havørnens Hemmeligheder har vi brugt faste undervandskameraer placeret på bunden ude i området, hvor vi fisker, og det har givet en helt unik indsigt i havørnens færden på fiskepladserne. Men i denne film er undervandsscenerne lavet på en helt anden måde. Igennem de seneste 3 år har jeg fisket med et undervandskamera foran fluer og blink. Med kraftigt spændeudstyr har det været muligt at kaste et kamera ud over de fiskepladser, vi normalt fisker på. Og det er altså givet et helt nyt indblik i havørnens verden. For det første vil vi se, at der er langt flere fisk derude, end vi måske lige regner med. Og vi ser, hvor fiskene står, og hvordan de reagerer på vores arm. Det kamera, jeg har brugt, er hjemmebygget, og det er stabiliseret, så det ikke roterer. Hvordan det præcis er lavet, og hvordan det ser ud, det er min egen lille hemmelighed. Men når der er monteret et kamera 0,5 til 1 meter foran navnen, så har det altså virkning på fiskens reaktioner. Kameraet er cirka så stort, og det vejer lidt under 100 gram. For at undgå for mange rystelser på optagelserne, har det været nødvendigt at fiske avnen langsomt og monotont. Fiskene ser selvfølgelig også selve kameraet. De er mere mistænksomme end normalt. Fiskenes reaktioner skal altså ses i dette perspektiv, og de ville helt sikkert reagere anderledes, hvis vores avn bevægede sig naturligt og mere frit. En helt anden ting omkring havørnens hemmeligheder er, at vi får mange spørgsmål om, hvor vi fisker. Men det er ikke så vigtigt. Vi prøver at vise teknikker, tips og tricks, som kan benyttes, uanset hvor man fisker efter havørred fra kysten. Men da Claus Eriksen bor på Fyn, så er det klart, at det overvejende er her, vi laver optagelserne. Men vi fisker ikke på helt specielle fiskepladser, som kun vi kender. Vi fisker på mange forskellige pladser. Faktisk er de fleste steder, vi har fisket, omtalt i guidebogen, der dækker 117 fynske fiskepladser, og vi vælger fiskeplads efter sæsonen. Vi har dog ikke kun lavet optagelser fra Fyn, men har også været rundt på andre lokaliteter i Danmark. Velkommen til Havørnens Hemmeligheder 6. Nu er jeg her på en typisk fynsk åben kyst. Sådan en lille smule kedelig ved første øjekast. Der er rigtig meget sand her. Men der er også fine tangbælter, og der er revler derudaf. Og herfra kan jeg være ud på 1, 2, 3 forskellige revler. Jeg kan vælge, hvad for en jeg vil fiske på, og så er der dybt vand med mørk bund imellem dem. Umiddelbart har man lyst til at gå ud på den yderste. Men min erfaring siger mig, især om foråret, der er det de inderste revler, der fisker allerbedst. Her vil jeg være ude på den første revl og fiske den. Det er fordi, det er forholdsvis lavt vandet her. Havde det været højere, så jeg kunne fiske ind over det her blæretang, så har jeg fisket fra land af her, og har fisket på ganske lavt vand faktisk. Det, der sker om foråret, det er, at vandet på det lave, det er lidt varmere end længere ude. Det vil sige, at vandet i badekarret på den inderste revle måske er 1-2 grader varmere end vandet i badekarret længere ude. Det reagerer fiskene positivt på, og de er at finde på de inderste badekar, de inderste revler. Lad være med at tænke på altid at skulle så langt ud som overhovedet muligt. Det er ofte dårlig strategi. Så er jeg på plads på første revle, og jeg har en mulighed for at gå på anden og sågar på tredje revle herude. Men jeg bliver her, fordi vanddybden er helt perfekt. Lidt indad her er det for lavt lige nu, men når vandet stiger, så kommer jeg ind og fisker helt inden ved land. Men lige nu er vanddybden helt perfekt herude i det første mørke badekar. Så det skal affiskes nu her. Det, der er spændende ved revlekysten, det er, at især om foråret, så er det det første, der vågner. Når fiskene kommer ud af fjordene, ud af de lukkede vige, så er det første, der vågner om foråret, det er revlekysten. Fordi at vandet bliver varmere i de her
fordybning og badekar imellem revlerne. Senere kommer klintekysten i gang, men det er herude, det starter. Nu er jeg kommet herude på et fint sandrevle, og meget nemt at gå på. Og der er nogle smalle, mørke bælter eller badekar på begge sider af mig. Og det yderste er lidt dybere end det inderste, men fiskene kan være i begge to. Så jeg prøver sådan at gå herud og kaste lidt på kryds og tværs, og se om jeg kan finde dem her. Og de her badekar eller mørke bånd bælter her, der er bunden jo bare kedelig. Ganske kort ålegræs, det ligner en nyslået græsplæne. Og derfor hænger fisken ikke specielle steder. De svømmer, patruljerer frem og tilbage i flokke hen over de her ålegræsørken. Det mørke bælte foran mig cirka 10 meter bredt. Og det er der fisken er. Så der er simpelthen ingen grund til at gå og gøre sig umage med at kaste 25, for det spilder tid. Og sjovt nok er fisken tit på den inderste side af bæltet, så det er måske i virkeligheden de 5 meterne ud af de 10, der er de mest interessante. Så jeg gider slet ikke kaste så langt som jeg kan. Bare stille og roligt, så jeg lige dækker bæltet, og så bare fremad. For det gælder om at finde de der fisk, og få affisket det her bælte her. Og næsten som forudsagt, spotter Claus en fisk i det inderste tangbælte. Yes! Åh, fin fisk! Stor blank grønlander. Fin fisk. Det er en rigtig flot grønlænder, og der var flere fisk i flokken. Jeg tror faktisk, det her var den største. Den skilte sig lige ud over sandbunden og tog fluen. Skønt, skønt. Flot fight. Og igen i det inderste bælte, hvor der er allerlavest, var hele flokken. Jeg tror, så den lige i overfladen, vendte en gang, næsten midt på revlen. Så kastede på langs og kom, og jeg tror faktisk en overgang, den her sidder på den øverste flue. Jeg tror faktisk en overgang, der var en stor fisk på den bagerste flue også. Men hvor var det tilfældigt, den lige rullede en gang i overfladen, og jeg ved ikke, inden midt på revlen. Jeg tror ikke, jeg har lavet et kast derinde, hvis jeg ikke har set den først. Ganske lavt vand. Den kom med et brag. Ah, det er godt det her. Den er stærk.
Det er en fin blankfisk, og det kan man også mærke på den måde, den fighter på. Den er stærk. Oj. Ud igen. Wow. Nu kan jeg lige se, der den glæder forbi her. Jeg kunne ikke se den indenfluen. Og det er ellers den lyserøde. Den er meget nem at se. Så den mangler indenfluen. Der er helt sikkert, der har været to fisk i samme kaliber på. Det er altså ulempen. Det kunne det her forfangssystem altså ikke holde til. Men den er rigtig godt krogt. Jeg kan slet ikke se fluen. Den er helt væk. Sådan! Det er da en revlig fisk. Fedt! Ah, det er en god fisk. Den sidder på den sandfarvede drejeflue, som er ophængeren. Men se her, det her roderi her. Der var to fisk på, og jeg vil påstå, at de var i samme kaliber begge to. Jeg er fortaler for, at man fisker med to fluer på forfang, når man kan styre det, og det er muligt. Ved at give fisken et valg mellem to forskellige fluer i størrelse eller farve, så lærer man en del om fiskens opførsel, og man øger sine fangchancer helt klart. I dag der har jeg også fisket med to fluer, med min klassiske lyserøde her, og så en lidt mere sandfarvet, naturfarvet reje, ude på revlen her. Og ser en fisk i overfladen foran mig, lægger fluerne ud til den, tror jeg, og har omgående hug, og ser to store fisk, der ligger og ruller i overfladen. Og sekundet efter er det én fisk, der ligger og ruller i overfladen. Og det undrede mig lidt. Jeg troede, den ene var røget af, men resultatet har vi så her, hvor der altså kun var én flue tilbage, og noget kluder og noget værk. Så der har været to store fisk på, og det er altså prisen for det her tackle. Det kan ikke holde, hvis det to store blankfisk kommer på. Jeg har masser af gange fanget to fisk, hvor det enten har været en god og en lille, eller to små, eller måske to nedfaldsfisk. Det er første gang, jeg har prøvet den her ekstreme situation med to store fisk på en gang. Det gik så heller ikke, men jeg fik den ene. Her kastes kamera og flue ud over netop det område, hvor Claus lige har fisket. Her fiskes ud over et andet, meget lavt område. Også her er vi i det tidlige forår. Vandet er meget klart, og det er interessant at se, at fiskene kommer fra ganske lang afstand for at kigge nærmere. Her er vi på en helt anden lavvandet plads i det tidlige forår. Det er en stor flot fisk, som følger efter og kigger interesseret. Thank you.
blev et lavvandet badekar med blæretangsbuske. Fisken gik helt inde på de sidste meter nær land. Hidtil har vi ikke set, at fisken er særligt interesseret i fluen, der bevæger sig dødt og monotont i vandet, når den fiskes efter kameraet. Men her prøves med en rørflue med en disk foran, som giver fluen en livlig gang i vandet. Fiskene er helt ligeglade med fluen, men det er et flot syn og interessant at se en hel stime havørred stå inde på ganske lavt vand her i det tidlige forår. Vi er nu lidt længere fremme i foråret, og vandtemperaturen er ved at komme op på 5-8 grader. Der er der en stor fed børstorm der. Og der. Og der. Der er børstorm overalt her. Der er en derovre. Claus havde ellers monteret sin standardflue, men det bliver ændret. Men det er altså børstorm, der er mange af dem herude, så nu skifter vi den lyserøde her, som jo i hvert fald er helt gal, med en børstormflue. Når der er så mange børstorm herude, så er der ingen tvivl om, der også er flere fisk, der går og leder efter dem. Så det bliver spændende, om vi kan få dem til at tage her. Den havde taget børstormen, kunne jeg nå at se. Så er der fisk. Ja, der er fisk. De står lige derude på kanten af det dyb. Ja, der røg jeg lige ned i foråret sværmning af blå børstorm, og dem er der mange af herude,
Og jeg havde faktisk store forventninger til fiskeriet, men det er godt op ad dagen, og jeg tror, fiskene har spist ormene. De er nemme at finde, og der er masser af dem, så jeg tror, de har fyldt maven. For det blev faktisk ikke til det, jeg havde regnet med. Så nu er strategien at køre et andet sted hen, væk fra de her orm. Og så er det med at få sat vækkeur til i morgen tidlig, fordi der er fisk, der har fordøjet orm i løbet af natten, som kommer herind i morgen tidlig og skal finde nogle flere. Og der er jeg her også. I løbet af natten er det blæst op, og vejret er nu helt anderledes. Claus fisker med regn som ophænger, og børstormen som endeflue. Et hug. Kom nu. Sådan. Ja, der er bedre. En lap, den kom med først. Ja, den er så faktisk lidt ikke så stor alligevel, men den var godt nok aggressiv. Så. Det så helt vildt brutalt ud, da den gik efter fluen første gang. Jeg troede, den var dobbelt så stor mindst. Men fedt. En super stærk fisk. Ja. Det er bare en smuk forårsfisk i superkondition, og skællene de rasler bare af. Skal vi se, om der er flere samme kaliber for den sidste her. Det var da bare fedt. Det var jo ikke et hook. Det var et totalt angreb på min flue. Ja. Oh, ej. Vi ser lige, om den ikke kunne komme igen. Ja, så er den der. Ja. Ja, ah, det er godt, det der. Fedt. Igen en af de der fine, stærke grønlændere. Det er skønt, når teori det holder i praksis. Nu er det næste dag, vi er tilbage på pladsen, hvor vi var i går. Ormene er her stadigvæk. Det er vinden er frisket lidt op. Det er egentlig kun en fordel. Og der er fisk her. Og i modsætning til i går, de er meget, meget mere hugvillige her til formiddag. Og det tyder på, at de er inde, og de har måske ikke fået så meget mad i løbet af natten. Og de er glade for de her ormefluer. Og det er jo klart, når ormene er, og de lever af dem. Og det her, det er Alive børstorm, som er min favorit, når der skal fiskes med børstorm. Det den flue kan, det er, at den er stor, ligesom de rigtige orm, men samtidig forholdsvis nem at kaste med. Og det er en stor fordel. Vi er dog lidt tidligt på den her ormesæson endnu, så fiskene er ikke fuldstændig entydigt tunet ind på dem. Og derfor har jeg også fanget fisk på ophængeren på den lyserøde reje her. Den har de også taget nogle af gangene. Og det tyder altså på, at de ikke er fuldstændig entydige på orm. Men det kan de hurtigt gå ind og blive, når det her ormeshow det fortsætter de næste stykke tid. Så det er tid for ormefluerne nu her. Og faktisk, når det så aftager igen det her ormesværmeri, så er det nogle gange, at de her ormefluer bliver endnu bedre. Fordi der svømmer fiskene stadigvæk rundt og leder efter de her orme, som der ikke er ret mange af. Men de er tunet ind på dem, de kender dem, og de elsker dem. Og når de så ser noget, der ligner, så siger det haps.
Orme sværmer sådan lidt afhængig af, hvor varmt foråret har været jo sådan sidst i marts. Og så kører det her ormefluefiskeri, det kører hele april måned. Og også et stykke ind i maj. Ja, det passer gerne med, at man fanger de første hornfisk på børstormflue også. Og så æbber det stille og roligt ud og bliver taget over af noget andet. Så hele april måned og lidt ind i maj er et børstormflue et rigtig godt valg. Men meget gerne suppleret med en ophænger af noget rejeimitation. Så vi giver fisken et valg. De mange timers undervandsoptagelser med kameraet har også givet nogle fantastisk flotte billeder, der viser, hvor fiskene står langs kysten. Her fiskes over cirka 2 meter vanddybde, og nede ved bunden svømmer en stor fisk roligt rundt. Og her ses en stime fisk, der står stille. De hænger nærmest som en sky oppe midt i det helt klare og rolige vand. Vandet er meget klart, og overfladen ligger helt blank. Her står fiskene på kanten mellem det dybe og det lave vand. Her er det august måned, tidligt om morgenen. Vandtemperaturen er næsten 20 grader. Men der står en rigtig stor fisk inde på helt lavt vand, nær land. Her er en hornfisk ude over sandbunden. Og på kanten mellem sandet og stenrevet står en lille stime ørreder. En ørred svømmer uforstyrret og roligt ned ved bunden, hvor der er sandbund og enkelte store sten. Igen en ørred, som svømmer roligt rundt, her i tæt tangskov. En meget stor stime ørreder står her over stenbunden. Der er cirka 2,5 meter dybt, og de står midt i vandsøjlen. De er næsten inaktive i det klare, stille vand. Igen samme situation på en helt anden plads.
lige i slutningen af juni måned, og det er sidst på eftermiddagen på en lidt blæsende kølig sommerdag. Wow. Yes. Åh, den tog godt, mand. Ej, hvor var det godt, mand. Stærke de her sommerfisk. Så selvom den er her, så kan det godt tage tid, inden den er klar. Ja. Ah. Skøn fisk. Klassisk sommerfiskeri, det foregår traditionen tro om aftenen, om natten og meget tidlig morgen. Men der er masser af undtagelser. Især hvis sommeren er lidt kold og lidt grå. Her er vi et stykke ind i juli måned. Og jeg var på den her plads til morges i fuldstændig havblik. Faktisk alt for godt vejr. Så nogle fisk i overfladen, der sprang. Kunne ikke få dem til noget som helst. Så i løbet af dagen, så er det blevet gråt og skummelt vejr. Vinden er taget til. Vandet er faktisk blevet en lille smule uklart. Og jeg tænkte, det var nok en idé at lige komme ud og prøve igen. Fiskene var her jo. Så her om eftermiddagen har jeg lige fået en rigtig, rigtig fin, skøn sommerfisk på en 4-55 cm. Fuldstændig løse skæl. Og det viser bare, at man skal prøve nogle gange noget, som er måske lidt anderledes end traditionerne foreskriver. Det er juli måned, og det er meget tidligt om morgenen. Claus ser en fisk i overfladen. Fisk lige her. Ja. Det var fint. Vis sig lige med bare lige halen og ryggen op. Lav ikke engang en vivl eller noget. Kom bare lige sådan en lille trekantet hal op og ned igen. Lille kort kast. Svup til. Når man går og prøver at kaste så langt, hvilket er svært, når der ikke er noget vind, så i virkeligheden så er de 5 meter fra en. Dejlig sommerfisk. Når man fisker om sommeren på sådan nogle pladser som dem her, så hvor der ikke er specielle rev, bare, og heller ikke meget strøm, og det er så stille som nu, så er det vigtigt at være på for det første lys om morgenen. Der går de her fisk stille og roligt og plukker tangler op og rejer herinde. Men når lyset kommer, så forsvinder de fra det stille vand her, så morgenfiskeriet kan være super, super. Nu lader vi lige den her glide igen.
sommerfiskeri, det er ikke altid lige med natfiskeri på store rev med strøm og den slags. Faktisk kan man opleve rigtig godt sommerfiskeri på klassiske pladser, havørredpladser med plettet bund og badekar, hvor man vadefisker. Så længe vandtemperaturen ikke er alt for høj, og det vil sige sådan under en 17-18 grader, så er fiskene inde på de klassiske pladser også. Og man behøver heller ikke at fiske om natten. Man kan sagtens fiske i dagslys. Når vandet er helt blankt, så er der dog helt klart en tendens til, at det er bedst om morgenen, og det samme, hvis der er meget solskin på. Er der derimod vind og gråvejr, så kan man fiske hele dagen. Sådan en blank morgen som den her, der har man dog en begrænset tidsrum, hvor fisken er inde. Så det er med at udnytte dem. Hold øje med alt, hvad der sker i overfladen. Selv det mindste lille plut, den mindste lille tobis, der springer ud af vandet, kan være et tegn på, at der er en havørred, der jager. Og så er det med at få lagt fluen ud til dem. Det er meget spændende fiskeri. Når man har taget tusindvis af kast, og senere har set optagelserne igennem, så giver det naturligvis en fornemmelse for, hvor langt ude fiskene står. Her stod en stime forholdsvis langt ude. Og her en fisk, der stod helt ude, hvor kamera og flue lander. Det er i øvrigt interessant at se, at den på ingen måde bliver skræmt af det hårde nedslag på den ellers blikstille overflade. Her stod en stime, ikke langt fra et flot stenrev, som man kan vade ud over. Og disse fisk står på lavt vand, ikke langt fra land. Og denne stime står lige ude på den anden side af den lave stenbanke, som man vil kunne vade ud over. Denne stime står helt inde i det mørke bælte tæt under land. Hvor fiskene står, er selvfølgelig helt afhængig af bundforhold og dybder på de lokaliteter, man fisker. Men jeg kan drage en konklusion ud fra mine erfaringer, når jeg har fisket kamera og flue over en nogenlunde ensartet kyst, som kunne se sådan ud. Her fiskes fra en sandrevle, og man kaster ud over områder med sten, tang og sandpletter. En meget almindelig kysttype. Med kameraet har kastene været 70-80 meter lange, og inden for den distance har jeg kunne vurdere, hvor langt ude fiskene står. Og det skal selvfølgelig blot tages som en helt generel betragtning. Men ca. 20% af fiskene vil være inden for 20 meters afstand. Langt de fleste af fiskene vil være inden for 20-50 meter. Og på den sidste distance, ude over dybere vand, vil der stå færre fisk. Dette er altså en helt generel vurdering, når der er tale om nogenlunde ensartet bundforhold, og dybden falder jævnt udad.
Som fluefisker spørger man ofte sig selv om, hvilken flue, der er den bedste i lige den situation, jeg står overfor. Det er et rigtig godt spørgsmål, som alle selvfølgelig stiller sig. For vi vil jo gerne fiske med den bedste flue, vi overhovedet har i æsken. Min favoritflue, det er sådan en rejeflue her, pattegrisen, som har nogle af de ingredienser, som jeg søger i en kystflue. Den er ligner i silhuet noget af fisken spiser, rejer. Det spiser de altid. Den har en masse levende bløde materialer, der har en masse liv i vandet. Og så vigtigt, synes jeg, når jeg trækker den igennem vandet og stopper indtagningen, så bliver den stående i samme dybde, hvor jeg stoppede, eller hvor den var. Den synker ikke ned til bunden som en sten. Og det er vigtigt, synes jeg, for hvis en havørred følger efter den her flue, så skal jeg kunne stoppe fluen lige foran næsen af den, så den næsten svæver og kilder den på næsen, inden jeg starter indtagningen igen. Det kan de sjældent stå for. Men der findes et hav af andre fluer, der kan fange havørreder. Og det gør der, fordi at havørreder spiser så mange forskellige ting, fra helt små tanglopper til store sild. Og derfor kan selvfølgelig også et vidt spektrum af fluer fange havørreder. Men det er ikke kun fluetypen, der gør en forskel. Det er faktisk også andre ting. Fluestørrelsen er også ret vigtig. Og det er mange gange, at man oplever, at havørrederne foretrækker én størrelse flue frem for en anden. Og det har jeg tit fundet ud af, eller det har jeg tit afsløret ved at fiske med to fluer på forfanget. En stor sammen med en lille. Og der vil man ofte komme ud for, at fisken den ene dag foretrækker den lille flue, og måske næste dag foretrækker den store flue. Det kan også være nogle områder, hvor de stort set kun tager den lille flue, og aldrig rører den store. Omvendt også. Det finder man kun ud af ved at fiske med to fluer, og jeg fisker stort set altid med to fluer, og der er næsten altid et mønster i, hvad fiskene tager, om det er den lille eller den store. Men ikke nok med det. For de fluer, vi fisker med, de kan faktisk forbedres yderligere i forhold til det, at de er normalt. Det er mine erfaringer i hvert fald. Og det har noget at gøre med farvevalg. Vi prøver lige at tage en æske her, som primært består af de her favoritpattegrisfluer her. Dels den klassiske pattegris pinkfarvet her, og så nogle sandfarvede. Den sandfarvede er jo egentlig en bedre, den ligner jo faktisk en reje bedre end den lyserøde. Men hvis vi fisker de to her fluer samtidig, og det har jeg prøvet masser og masser af gange, så vil man opleve, at langt de fleste fisk faktisk hugger på den pattegrisfarvede, den lyserøde. Og det er ligegyldigt, om den sandfarvede sidder øverst eller sidder bagerst. Og det er jo lidt tankevækkende, fordi at de burde jo egentlig tage den, der ligner det, de spiser til daglig helst. For det menneskelige øje er de to fluer præcis lige synlige. Og det er naturligvis umuligt at sige, hvorfor havørreden næsten altid vil foretrække den pinkfarvede, når de to fluer fiskes samtidig. Men man kan gå et skridt videre. Og så kan man tune de gode fluer endnu mere. For hvis jeg nu siger, at den her pattegris, som jeg sidder lige præcis her på forfanget, den er væsentligt bedre end den, jeg piller ud af æsken her, så vil man jo tænke, det er da mærkeligt, for de ligner jo hinanden stort set. Og det gør de også, men der er en markant forskel, som vi faktisk ikke kan se her. Men det kan fisken. Den her, der sidder på forfanget, den er bundet med fluorescerende materialer. Fluorescerende eller fluorescens er sådan noget, vi kun kan se som mennesker, hvis vi belyser dem med noget UV-lys, noget blå UV-lys. Men havørreden kan altså se det på en anden måde, end vi kan. Og den ser det her tydelige fluorescens. Og igen, hvis vi laver sammenligning, jeg har gjort det så mange gange, hvis jeg fisker med den og den samtidig, altså giver havørreden en valg mellem den ikke-fluorescerende og den fluorescerende, så vil de i 94% af tilfældene vælge den fluorescerende. Den er bedre. Og det kan man også overføre på andre end den lyserøde her. For eksempel den sandfarvede standardversionen her. Og så kan man tage en fluorescerende variation, hvor der er nogle ganske få fluebrændingsmaterialer, der er skiftet ud med fluorescerende. Den her med de orange fluorescerende øjne, den er en væsentligt bedre flue end den standard sandfarvede. Fisker man dem samtidig, så fanger jeg 94% på den med fluorescens. Og det betyder så, at man kan faktisk tage en hvilken som helst af ens favoritkystfluer. Og så kan man kigge lidt på den og så sige, er der nogle materialer her, som ikke er fluorescerende, men kunne blive det. Er der en rød hale på min flue, så kan den blive fluorescerende rød. Er der en gul vinge, så i stedet for almindelig gul, så kan den blive fluorescerende gul. Og hver gang I putter en lille smule fluorescerende i jeres fluer, så er det min erfaring, så bliver de bedre. Vi har prøvet at belyse nogle af havørredens naturlige fødeemner med UV-lys, men har ikke noteret, at rejer og andre småfisk er fluorescerende under de forhold, vi prøvede. Men fluorescerende fisk findes naturligt, blandt andet flere eksotiske fisk.
Forskning viser, at mange dyr kan se fluorescensen. Men hvordan de opfatter det, ved vi naturligvis ikke. Så kunne man jo gå et skridt videre, og så kunne man lave de her fluer meget voldsomt fluorescerende, altså helt skrigende fluorescerende røde eller gule. Men der er så min erfaring, at der kammer det lidt over. Man skal også passe på ikke at overdrive det. Man skal have enkelte ting inde i fluen med fluorescerende, men ikke alt for meget. Den skal ikke være fuldstændig ambulancerød i vandet. Så tager de den heller ikke. Men en lille smule fluorescens, super godt. Claus fisker næsten altid med forholdsvis store fluer, men der er dog undtagelser. Primært i Inderfjorden, hvor der er sumpet bund og ålegræs og siv i kanten og den slags, der har til havørerne altså en tendens til, at de foretrækker klart den lille flue frem for den store. Det her er altså noget at gøre med størrelsen, at i fjordene ofte, der vil små fluer fiske bedre end større. Så det skal man også lige skrive sig bag øret, at det ikke altid er den store fluorescerende flue vil være nummer et. To fluer på forfangen kan godt give lidt fiskemæssigt besvær, men det giver altså nogle svar på, hvad fiskene de foretrækker, og man bliver klogere på fiskene eller havørnen, hvordan de opfører sig. Men nu er det jo ikke sådan, at hvis man ikke har fisker med en fluorescerende flue, så fanger man ingenting. Det vi aldrig får at vide, det er jo, hvad nu hvis vi ikke havde haft en fluorescerende på, at fisken kun havde valget på den standard, så havde vi selvfølgelig også fanget et vis antal fisk på den. Men der er ingen tvivl om, at de fluorescerende materialer er med til at give os et ekstra fordel. Efterårsaften her. Jeg er alligevel heldig at ryge ind i en flok blankfisk, som faktisk er ivrige. De hugger godt. De er meget i overfladen. Jeg lige landet en fin fisk, og mens jeg fightede den, der var faktisk en med op. Så jeg tror, med lidt hæl inden for de næste par kast, kan vi meget vel få kontakt med en fisk mere. Det vil lige prøve at se her, om der kunne komme en til. For der er helt sikkert mere end en herude. Står ikke specielt langt ude her, inden over sådan et lavt stenplateau. Ja, det er lidt på lån tid, for lyset forsvinder. Thank you.
godt være det kast her. Jo. Den stod lige, hvor den skulle. Lige, hvor den har vist sig. Fedt. Fin. Let farvet. Ah, den er stærk. Det er fedt. Godt krogt, men nem at få alligevel. Vi sender ham her videre til den nærmeste gyde. Det var bare fedt at komme op til morgen her. Fisk efter 5 minutters fiskeri. Og jeg tror, der er flere. Claus fisker som sædvanligt med 2 fluer på forfanget, en lille ophænger og en større som andeflue. Fisket på den her lille plads, lige på kanten af det fine rev i går aftes, og der var bare fisk. De var i overfladen, og vi fik så store fisk, så rigtig fine fisk, som jeg ikke kunne få til at tage. Jeg fik nogle rigtig fine, små, blanke fisk. Men ofte er det sådan om efteråret, det er min erfaring, at fiskeriet det dør ud, når det bliver mørkt. Og jeg var nok lige lidt sen på den i går, så jeg havde desværre ikke så meget tid. Så efter en time, så forsvandt lyset, og så forsvandt fisken sådan set også. Men så var der ikke andet at gøre, end at komme hjem og få sat vækkeuret, og så komme herud til morgen igen. For lige så snart lyset så kommer om morgenen, så er de her. Og nu har det godt nok været voldsomt højvand i natten. Det betyder heldigvis ikke noget, at fiskene var her med det samme fra morgenstunden. Og nu bliver det lidt spændende, fordi det er ikke altid, at de så holder på. Så er det nogle gange, der kommer en lidt død periode, og så sådan længere op ad formiddagen, så sker der noget igen. Så må vi se. Midt på dagen, hvor ingen fisk viser sig i overfladen, prøver vi at fiske et kamera ud over fiskepladsen. Og det viser tydeligt, at fiskene fortsat er i området. Nu er jeg tilbage på samme plads ved revet. Der var fisk i går aftes. Så var der tidligere op til mors. Der var der også fisk.
Og det er sådan med efterårshavet, de har det tit med at blive hængende det samme område. Så længe vejret er det samme, vindretningen er den samme, så bliver fiskene hængende i det samme område. Så når de først er fundet, så kan man virkelig gøre noget ved det. Så der var ikke andet at gøre, jeg måtte aflyse alt her til aften, og så tage et aftentræk mere. I morgen vender vinden, og så kan alt have ændret sig. Det er fint, det her. Det giver fisk. Fisk op. Der var den igen. Den er bagerfisk, det her. Ej, den tog godt. Rørt lige fluen, så tog den bare. Fedt. Fedt. Flokken her bare. Den er måske slet ikke så stor alligevel. Den tog bare rigtig, rigtig tungt. Den er fin. Den er dårlig nok opdaget, at den er på endnu, tror jeg. Ja, det er en fin blankfisk. Nu burde jeg jo have rullet lin på hjulet, men den svømmede faktisk imod mig. Det er lige sådan nogle der, hvor de ryger af, når de laver de der helt vilde rullinger. Ikke endnu. Den smuk. Det bliver en fisk til gryden. Ah, den er da flot. Jamen, en anelse holdt. Pragtfuld fisk. Blankfisk på over 50 cm. Og faktisk lidt tidligere end jeg havde regnet med. Jeg kunne ikke styre det, så jeg tog her tidligere uden jeg egentlig ville. Men de var her fiskene. Og helt typisk, først en lille undermåler. Ja, det behøver ikke at være en lille først, men først en fisk. Og så ind med den lynhurtigt og ud igen. For de er altså tæt samlet i grupper. Og nu sker der så ikke så meget igen, men nu skal vi lige have fundet flokken, hvor den blev af. For der er helt sikkert flere herude. Det var faktisk lidt overraskende, at jeg fik den, mens solen bagt ned på den her blanke overflade. Det er ikke altid det bedste. Men nu er solen gået ned bag træerne bagved os, så nu tror jeg virkelig, at det kan blive interessant de næste halvanden times tid, inden det bliver helt mørkt. Og det er jo bare pragtfuldt på den her helt spejlblanke overflade. Jeg kan se enhver finde, der kommer op. Så nu er det at holde øje med det. Alt for ser man en fisk, så kan man være helt sikker på, at så er de der. Og der er mere end den ene, man ser. Men det bliver ikke til flere fisk. Måske på grund af sælen. Vi har set utallige eksempler på, at fiskene er interesseret i fluerne, men mest er de bare nysgerrige. Her skal vi se en ørred, som foretager flere angreb, men det virker som om, at det er skinangreb. Den vender rundt flere gange og observerer, at fluen hverken ændrer fart eller retning. Sådan ville et naturligt fødeemne jo ikke reagere, hvis det blev angrebet.
Normalt er fiskene overhovedet ikke interesseret i kameraet. Der er ingen tvivl om, at de ser det, men de reagerer ikke på det. Her har fluen dog hægtet sig op, og den ligner ikke et fødeemne. Og nu er nogle af fiskene lige så interesseret i kameraet som i fluen. Her så vi en fisk hugge efter fluen. I langsom gengivelse ser man, at den ikke hugger med overbevisning. Den tager fluen i munden og trækker sig øjeblikkeligt. På en brøkdel af et sekund registrerer den, at fluen ikke er spiselig. Her skal vi se et eksempel på, hvor hurtigt og præcist fiskene reagerer. Der har selvfølgelig også været nogle fisk, som bliver hængende på krogen. Som sagt, for at undgå rystede optagelser, har det været nødvendigt at fiske fluen langsomt og monotont. Ørreder har et fremragende syn, og de er selvfølgelig mistroiske, når de ser noget, som ligner et fødeemne, gå som en streg i vandet og så med et kamera foran. Ofte smager de bare på fluen. På mange af optagelserne ser det ud, som om de meget nemt kunne tage fluen, hvis de virkelig ville. Og sådan er det måske også i rigtig mange tilfælde, selv når fluen fiskes helt almindeligt uden kamera.
Fluefiskeri i bølger, havørredfiskeri, det kan være en rigtig spændende udfordring. Havørrene elsker at gå og jage fødeemner, der vivles rundt ude i de hvide skumtoppe herude. Og faktisk kan de meget hugvillige og være forholdsvis let at fange. Det gælder bare om at få sin flue ud til dem. Og der kan man tilpasse sit grej noget efter sådan nogle forhold, fordi man bruger en del krudt på at holde balancen og kigge efter den næste bølge og den slags. Så man har ikke så meget fokus på de pæne kast. Jeg tuner det ved at lave en bruge et kort, tungt, intermediate skydehoved. Det er ikke mere end 8,5 meter langt det her. Og 1-2 klasser tungere end det stangen er beregnet til. På den måde kan jeg med meget få blindkast få slynget en rimelig mængde lige ud. Og bare jeg kan nå ud på ydersiden af de hvide skumme her, så er det ude, hvor fisken er. Normalt fisker jeg med 2 fluer på mit forfang. Under stort set alle andre forhold, men ikke her. Det vil give lidt for mange problemer, både kastemæssigt og fiskemæssigt. Så en flue på, og gerne en god, synlig en, som vi er sikre på, at de kan få øje på her i det oprørte vand. Men nu skal jeg lige lidt længere ud her, og så skal jeg se, om jeg kan nå de yderste skumtoppe herude. Det skal prøves. Bølgerne de bryder i en 2-3 rækker her. Men min flue skal ud og svømme i den yderste række, hvor de bryder. Det er den, der er mest interessant. Det kræver nogle gange, at man skal være lidt dybt. Havren går herinde imellem med stenene, og bølgerne de pisker fødeemnerne op. Og så går havren stille og roligt og plukker tangler op og rejer og den slags. Vi skal have et fascinerende blik ind i den verden, hvor havren jager under disse forhold.
en fin fisk. Ah, den er fin. Herligt. Den ryger med hjem i gryden. Nogle gange kan havørredfiskeri være enkelt. Efter en halv dag på pladser uden fisk, så kunne jeg lige akkurat nå at fiske en plads her. Jeg var faktisk lidt nervøs for, at der var for store bølger, men vandet var klart, og det skummede flot hvidt derude. To kast skulle der til, så var der fisk. Så det kan være meget, meget simpelt, når heldet og ihærdigheden er med en.